Prøv at sige det alvorligt, jeg prøver at sige det kedeligt, jeg prøver at sige det humoristisk, jeg prøver at sige det kreativt, jeg prøver at sige det yndigt, jeg prøver at sige det alt meget. Hvorfor er det ikke for en? Hvorfor er det bare gør? Hvorfor er det ikke nogen der er en? Hvorfor er det ikke for en? Han solgte vores hjemmedåse og rydde vores smukke have. Så kan jeg jo ikke lade være med også at tænke, at hvad skulle det til for? Så er det svært at stole på, at det var noget, vi skulle have over. Jeg havde ikke noget valg, for alt var ødelagt. Og så siger de, at der, hvor han bor, der får mig rigtig god hjælp. Og jeg er jo meget skulle være den værste kommune, hvis jeg nogensinde skulle have brug for hjælp. Samtidig med, at man skal høre på, at man ikke er fin og lille og fin og yndig nok til at være i København. Samtidig med, at jeg ikke kan vælge min hjemmekjole og at det er alle de konti, hvor jeg har beviser og sagt fornuftige ting, det jeg selv skal sige. De forsvinder og er utilgængelige for mig selv, så jeg ikke kan komme ind på min egen Instagram, min egen YouTube, samtidig med, at man lader være med at like mig. Og ikke at lave falske profiler, som jeg svarer på i dumhed, eller hvad det er, for I mener ikke. For at fortælle mig, at der ikke er et eneste menneske, jo inden for rækkevidde, som vil høre, eller se, eller hjælpe mig i nød. For at fortælle en, hvor håbløs man er. Og videreføre den løgn, man er vokset op med. Så det næsten bliver en sandhed, hvor forkert man var. Og fastholde abuse, og fastholde mishandling. Og overhøre ting, når man siger alvorligt. Og grine, når man spørger, hvordan tingene går galt, om nogen ved noget som helst. Og jeg kan ikke lade være med at tænke, hvordan kan det være? Vi kan sgu da ikke være sammen med en, hvis han har gjort med alle de her ting, vel? Og det bliver jeg ikke hørt, det bliver grinet af det. Jeg har sagt nogle ting, som jeg mener, som de fleste er enige i, som de ikke har tørt at sige, som er ved at folk er ved at forbedre verden, også på det, de ting, som blandt andet jeg har sagt. Og så skaber man også ud, der har sagt det først. I det her land i hvert fald, ikke? Jesus, Gud, jeg tror på hjælp dog, det her. Hjælp dog for fanden da! Jesu navn, Gud.